Årets modtager af forskningsformidlingsprisen er partikelfysiker Mads Toudal Frandsen. Han beskæftiger sig med fysikkens store uløste gåder, såsom påvisning af universets mørke stof. Mads Toudal Frandsen brænder for forskningsformidling. Et hovedformål i hans formidling er at gøre unge mere begejstrede og bekendte med fysikkens sprog og inspirere undervisningen i skoler og gymnasier. Til det formål har Mads taget initiativ til flere skolesamarbejder og undervisningsforløb. Han har desuden leveret en perlerække af offentlige foredrag ved for eksempel Statens Naturhistoriske Museum og Orion Planetarium. Han stod senest bag foredragsformatet Beer and Science i samarbejde med Theodor Schütz Brewing Company. Jeg er meget, meget glad for prisen, og jeg er også overrasket, fordi jeg synes, vi har så utrolig mange gode formidlere her på SDU. Jeg håber bare, at vores arbejde kan være med til at gøre flere folk interesseret i fysik, fordi det er skide sjovt, og fordi det er så vigtigt for at løse samfundets fremtidige udfordringer.